Hvad er det? En sten eller krokodil derovre? Kig lige derovre. På vandet. Kan du se derovre? Kør lige lidt frem. Det er sten. Ja, det er sten. Men derovre var det. Kan du se den her? Krokodil der kan man se. Det er flamingo også. Er det and? Det er and. Men det ligner ikke and. Nu andre steder. Det er flot. Prøv at se i midten på den lille. Prøv at se den fugl. Hvordan den står. Kan du se? Kan du se i midten på den, hvor det står? Ja. Hvad er det? Altså den der, de står. Kan du se den her? Ja. Og så lige det står en fugl på Ja, ja. en. Det hedder. Det hedder hør. Det er en stok. Den? Ja. Den er ikke stop. Jo. Nej. Ja, det er.